Du spiser i seng. Må du godt det hver dag? Mm-mm. Hvornår er det, du godt må det? Om weekenden eller i ferien. Om weekenden og om ferien. Okay. Freja, hvad er det for en regel, du bedst kan lide herhjemme? Jeg kan godt lide, at vi må spise i sengen. Og i sofaen nogle gange. Hvornår er det, I får lov til det? Det kan være... Altså, vi spiser i sengen, hvis det er weekend eller det er ferie. Okay. Og vi spiser i sofaen nogle gange, der vi... Nogle gange får vi ikke lov, nogle gange må vi. Det er bare lidt forskelligt. Når det er TV-dinner? Ja, det kalder vi det for. Hvad er det, I ikke kan lide af regler herhjemme? Vi har ikke så mange regler. Mm-mm. Vi kan ikke lide sovetiderne. Mm-mm. Er det dårligt? Ja, Okay. vi vil senere i seng. I vil senere i seng. Mm. Okay. Er det skidt, I ikke må smaske, Karl? Jeg kan heller ikke holde det ud. Så blev der smasket igen der, var. Har I andre kommentarer til reglerne her i hjemmet? Ja, man må ikke sætte ild til mors undertøj.